Tak for indbydelsen og velkomsten. Jeg skal tale om den gode debat, og så må jeg jo starte med at spørge, hvad er den dårlige debat? Det er for eksempel pindehuggerier om ligegyldigheder. Det er ligegyldig disputeren, som i Ludvig Holbergs skuespil Erasmus Montanus, hvor hovedpersonen af sin lillebror blev beskrevet som klog på himlen, men en nar på jorden. En ligegyldig debat, det var også noget, Grundtvig var optaget af. Det er, når man på universiteterne beskæftiger sig med det, han kaldte hundeklogskab eller drengevidenskabelighed. Og for at komme det til livs, så ville han have et folkeligt universitet, og det skulle ligge i Sorø, og det skulle kun beskæftige sig med ting, som var vigtige i livet. Og derfor skulle det være sådan hvert forår, at når bønderne havde sået til på markerne, så skulle de komme ind og eksaminere professorerne, for nu at være sikre på, at de beskæftigede sig med noget nyttigt. Den idé havde han i øvrigt tyvstjålet fra Holberg, der havde nøjagtigt den samme vision om, hvad Sorø Akademi skulle udvikle sig til. Så den dårlige debat, det er den ligegyldige debat, det er pindehuggerier, det er disputeren, argumenter for argumentets skyld. Og Grundtvigs svar, det var at bekæmpe den sorte skole. Den, der beskæftiger sig med ligegyldigheder, det er jo det, han kaldte den sorte skole. Og det var at sætte gang i oplysningen og højskolebevægelsen. Men dermed var problemet med dårlige debatter jo ikke løst. For også højskole og oplysning kan ende i ligegyldig snakkesalighed. Der var på Rønshoved Højskole, hvor jeg voksede op, der var der en elev, som kom kørende med sin mor. Han skulle begynde på højskolen, og de kom ind til en kop kaffe i privaten, og så spurgte min far, der var forstander, hvad skal Poul så efter højskolen? Ja, sagde hun på klingende fynsk. Hun kom fra Morud på Fyn. Jeg tror, han skal være højskolelærer, for han kan så godt lide at høre sig selv snakke. Og det er en meget god replik til den der meget selvrosende højskoleverden. Den kan også ende i ligegyldigheder. En anden højskoleforstander, Arnfred på Asgård, han sagde med sin pipende stemme, i en god debat gælder det ikke om at klare sig, det gælder om at klare problemerne. Og det er jo egentlig ganske godt sagt. Og det kunne vi godt tænke lidt mere på, på Christiansborg og i medieverdenen. Tænk om vi brugte lige så mange kræfter på at klare problemerne, som vi gør på at klare os i forhold til de andre. Det forudsætter selvfølgelig oplysning og et kritisk publikum. Men det burde der også være. Den norske digter Bjørn Stjerne Bjørnson, han havde travlt med at fortælle, at danskerne var verdens mest oplyste folk. Det var han overbevist om i kraft af højskole- og oplysningsbevægelsen. Spørgsmålet er, om vi har forvaltet denne stolte tradition. Spørgsmålet er, om både politikere og medier svigter oplysningen til fordel for agitation og propaganda og let købte appeller til mistro, mistænkeliggørelse og rene fordomme. Det er jo derfor, at både vi politikere og mediefolkene har det laveste omdømme af alle sammen med brugtvognsforhandlere her i Danmark. Politikerne ligger lavest, men vi er skarpt forfulgt af journalister. Det er lidt synd, fordi danskerne er jo ikke bare ret oplyste, eller har i hvert fald været det. Vi er også meget tillidsfulde. Vi vil helst tro på det, vi læser,
Vi har tillid til myndigheder. Vi har tillid til naboer. Vi har tillid til hvem som helst, vi træffer i toget. Der var en mand, der havde glemt, at hans datter skulle have noget med til København, og så gik han ned på stationen og sagde til en vildfremmed person, kan du ikke lige tage den her med til Københavns hovedbanegård? Jo, selvfølgelig kan jeg det. Og i 99% af alle tilfælde, så vil den kuffert ankomme til hovedbanegården, og datteren kan komme og hente den. Det er ret usædvanligt. Jeg tror, at denne tillidsfuldhed også er en af forklaringerne på, at vi figurerer højt, når det gælder lykke. Vi siges jo at være verdens lykkeligste folk. Måske er det mere på den måde, at vi er i hvert fald dem, der er gladest for os selv. Og det er jo også en form for lykke. Partierne, de vil gerne være tillidvækkende. Og derfor er de hundeangst for intern uenighed. Clement Kjersgaard talte i aftes på Rødding Højskole. Jeg hørte ham. Og han sagde, at han var overbevist om, at partierne ikke tog skade af at udstille deres interne uenighed. Det ved jeg ikke, om de tilbageværende SF'ere her i salen vil give ham ret i. Og jeg er heller ikke sikker på, at han har ret. Men vi kan jo skrue op for DR2 i aften og se ham i debatten. Og så se, om ikke han igen har fundet nogen, som afviger lidt fra deres parti. Og så skal de i hvert fald igennem vridemaskinen. Men jeg tror grundlæggende, han har ret i, at borgerne kan godt tåle at høre, at der er forskellige meninger i det parti, som de stemmer på. Det kan jo også være rart for dem, der faktisk er uenige med deres parti i et vigtigt spørgsmål. Eksempel. Der er i øjeblikket en meget spændende debat om børnechecken til mennesker, som ikke har været her så længe, og som kunne risikere at sende den hjem til et område, hvor leveomkostningerne er det halve af, hvad de er i Danmark. Her skete der det i vinterferien, at jeg kom til at sende en mail rundt til Venstres gruppe, som belyste visse formaliteter i forbindelse med forholdet mellem dansk ret og EU-ret. Og jeg skal love for, at jeg fik nogle svar, og de svar var lidt forskellige. Og da vi så mødte bagefter, så fik vi ellers læst og påskrevet, om vi ikke kunne lade være med at sende mails til hinanden, når vi ikke kunne være sikre på, at de ikke slap ud til Ekstrabladet. Og jeg lovede selv, at jeg skal nok lade være at sende mails til hele gruppen en anden gang. Men det er jo egentlig ærgerligt, for det var rigtig fornuftigt, alt hvad der stod i den mail, og jeg ved, der var flere medlemmer, der havde virkelig brug for at læse den mail fra mig. Men når den ender i Ekstrabladet og bliver taget som tegn på uenighed, så er det jo ikke så positivt. Der er jo også det ved det, at hvis nu et parti vil angribe regeringen for et eller andet, og det så afsløres, at der faktisk er et medlem af det samme partis folketingsgruppe, som lige i det spørgsmål er enig med regeringen, så svækker man jo sig selv, og så kommer det medlem i medierne, men alle de andre bliver sure. Og hvad så med det medlems fremtid? Så det er ikke så let. Og det, jeg vil frem til, det er, hvordan debatten kvæles på flere og flere måder. Landsmøderne, det er blevet rene shows i vore dage. Der luftes jo stort set ingen uenighed. Tidligere så var der om ikke andet altid nogle originaler, som skulle lufte deres sædvanlige meninger og som var glade for, at det bragte dem i medierne. Men det er holdt op. Der kommer ingen mislyde på landsmøderne. Mislydene, de kommer nu fra de lukkede møder, hvor det siver i kraft af Twitter og Facebook og almindelige lækager, som jeg ikke begriber, hvor kommer fra, men de er der. Så der bliver ingen debat på landsmøderne, og der er heller ingen debat på gruppemøderne. Hvor er debatten så egentlig henne? Og hvis man ikke tør debattere åbent i medierne,
undtagen ud fra fastlåste vedtagende partistandpunkter, så sker der jo det, at alle politikere taber i troværdighed. Problemet er samspillet mellem politikere og journalister. Børnechecken er et godt eksempel på en virkelig nødvendig debat. Den handler om union kontra nation. Den debat havde de i 3/4 århundrede i USA, og det endte i en borgerkrig med 100.000 af dræbte og sårede. Så galt går det nok ikke i Danmark, men den debat skal jo føres, og den føres i alle de europæiske lande, og det er utrolig vigtigt at fortsætte den debat om velfærdsstaten i et globaliseret Europa. En anden fantastisk vigtig debat, det var Muhammed-krisen. En god og nødvendig debat, at så Villy Søvndal nåede at indtage næsten alle tænkelige standpunkter i den debat, det skal han sådan set ikke bebrejdes, for den var utrolig svær, den debat. Og jeg kom selv til skade, da jeg på et tidspunkt sagde lidt afslappet til en søndagsavis, jamen vi øver da selvcensur alle sammen. Og jeg tror endda, jeg får det til, det kan jo være et led i god opdragelse. Så fik jeg ellers en overskrift og et interview ude på motorvejen på vej hjem fra de sydslesvigske årsmøder, og jeg ved ikke hvad. Så det skulle jeg nok ikke have sagt. Men det var jo sådan set ganske rigtigt. Jeg kom ind i politik på grund af nogle bravende, vigtige debatter. I 70'erne. Med Glistrup. Med professor Jørgen Dick, som skrev om den herskende klasse, hvor den gamle marxist havde fundet ud af, at i vore dage, der er den herskende klasse ikke kapitalisterne, det er de offentligt ansatte og deres organisationer. Nej, hvor blev der ballade. En god debat. Erhard Jacobsen skabte en herlig debat, så virkelig fik folk til at interessere sig for politik, og i Tinghallen i Viborg, der kom der jo så mange, så de ikke kunne komme ind, da Erhard og Glistrup skulle optræde ved en lejlighed. Vi har så i vores tid haft Carina og Dovne Robert-debatterne, som er tidstypiske, og som igen rammer ind i en utrolig væsentlig debat, som handler om ret og pligt. Hvor begreber som moral og måske også lidt moralisme jo har sneget sig ind. Vi er jo i forvejen blevet militærhøge. Der er jo ikke en krig, vi ikke springer ud og blander os i verden. Vi er blevet økonomiske høge. Kommunerne bruger ikke engang alle de penge, de må bruge. På trods af, at der er kommunevalg. Hvornår har man set det før? Aldrig. Vi er blevet økonomiske høge. Og så er vi altså også blevet moralske høge. Professor Jørgen Henrik Petersen, som jo er det Jørgen Dicks lærling, han giver kloge interviews om, at velfærdsstaten, det er en meget moralsk sag. Og hvis vi glemmer det, så bryder den sammen. Det er et tidens tegn. Og på Rødding Højskole i går, der var der en forstander, der fortalte, at hvor det tidligere var sådan, at når man ville smide en elev ud, fordi han havde brudt reglerne gentagne gange, så kom de andre elever og gik i forbøn for ham. Må han ikke godt få lov at blive? Nu er det modsat. Nu kommer eleverne til forstanderen og klager, hvis der er en, der har brudt reglerne groft, og som ikke bliver smidt ud. Så siger de, at han skal da smides ud. Det er en ny tid. Hvordan er det, man bliver tændt, så man går ind i politik? Mange af os her må være blevet tændt på et tidspunkt. Jeg blev selv tændt i 70'erne, som jeg beskrev. Man bliver tændt, når der er et eller andet, man synes er for dårligt. Altså den elendige styring af den offentlige sektor var en af de ting, der tændte mig. Og også universitetsmarxismen, som vi nu har glemt, men som var meget levende dengang, det var også noget, der tændte mig. Det kan jo også være, at man kommer ind i politik på grund af visioner.
man har noget, man brænder for, som man synes er vigtigt. Og man har måske endda en forestilling om en bedre verden, et bedre samfund. Men det er der jo ikke meget af i dag. Der er nok af folk, der er arge over et eller andet. Men visioner ser jeg ikke meget af. Og nu er Enhedslisten jo også i gang med at fjerne visionerne fra deres program. Om at man ikke skal have forsvar og politi osv. Visionerne forsvinder. De kvæles i almindelig skepsis, der samtidig er velbegrundet, og i almindelig vælgerkonservatisme. Og det hæmmer den politiske debat. Hvem tror på forslag om, at nu bliver det hele bedre, hvis vi bare gør sådan og sådan? Det var 60'erne og 70'erne præget af. Ungdomsoprøret var præget af det. Vietnamdemonstranterne var præget af det. Men det er der altså ikke. Det er der ikke meget af i dag. Og det hænger sammen med, at vi er så inderligt tilfredse med vores samfund. Og hvis de politikere får for mange gode idéer, så bliver det hele sikkert bare værre. Det er en dybtfølt opfattelse, som også hænger sammen med den manglende tillid til politikere, og som jo stimuleres af hele løftebrudsdiskussionen. Bare vent til næste folketingsvalgkamp. Det bliver nok den mest visionsløse, vi nogensinde har oplevet. Fronterne er jo marcheret op. Regeringen vil have en offentlig sektor, der er 100,6% af det, vi kender i dag. Venstre vil have en offentlig sektor, der er 100,0% i forhold til det, vi kender i dag. Altså en forskel på 0,6%. Vi er enige om de 99,4%. Det skal der nok komme en spændende debat ud af. Og den bliver for og mod nulvækst. Men debatten bliver jo lidt afdramatiseret af, at vi har haft nulvækst i 3 år. Hvor mange af de tilstedeværende kan bekræfte. Så er det jo svært for regeringssiden at sige, at det bliver en ren katastrofe. Så det bliver visionsløshedens parade. Og det giver jo et grobund for store vælgervandringer, som nok begynder allerede ved Europaparlamentsvalget. Men det må vi se. Men der er der dog i det mindste en vigtig sag at drøfte, nemlig forholdet mellem nation og union, som jeg beskrev før. Noget af det, der har været med til at kvæle debatten, det er jo globaliseringen. Og når en professor rejser rundt og taler om konkurrencestaten, og når finansministeren giver ham ret til stor ærgelse for mange af hans partifæller, så er det jo ikke andet end en udlægning af, hvad globaliseringen fører med sig. Nemlig, at der er snævre grænser for, hvad vi kan finde på, hvis vi samtidig gerne vil have fri udveksling af varer og tjenester, som vi jo i Danmark tjener tygt på. Hvorfor er det, at forslaget om millionærskat ikke blev til noget? Og hvorfor blev det heller ikke til noget i Frankrig, hvor præsident Hollande jo havde det som et af sine store slagmundnumre? Det er da på grund af globaliseringen. Man risikerer, at de, der bliver ramt af det, flytter et andet sted hen. Og derfor er der grænser for, hvor meget man kan lave inden for et lands grænser. Og det er jo også det, der gør, at unionen er vigtig at drøfte, fordi den kan måske gøre noget, hvor landene altså handler i fællesskab. Hvis man vil have god debat, så forudsætter det oplysning. Et oplyst folk. Og her er de sociale medier både en hjælp og en trussel. De er jo en hjælp på den måde, at de bringer jo os politikere i kontakt med langt flere mennesker,
end vi tidligere var i kontakt med. At det så rent ud sagt er envejskommunikation, det kan vi lige så godt indrømme. For hvor mange får vi egentlig svaret? Men det store problem ved de sociale medier, det er jo, at der kan de mest horrible påstande trives og vokse helt vildt. Og det kan de også i diktaturstater. Og det udnytter herr Putin utroligt. Den manglende oplysning om, hvad der faktisk foregår i Ukraine, det udnytter han jo til det sidste. Det ville Goebbels også have gjort, hvis det havde været sådan dengang. Diktaturstaterne kan i helt særlig grad bruge manglende oplysning. Men en god debat kræver jo også et fælles grundlag. At der er fælles mål i bred forstand. For hvordan skal man ellers kunne drøfte, om noget er bedre end noget andet? Det skal jo holdes op i forhold til noget, som man er enige om. Og så kræver oplysning og god debat jo også respekt for viden. Og indimellem også respekt for nogle smagsdommere. Og sågar nogle professorer. Det, der er problemet med nogle professorer, det er, hvis de, som H.P. Clausen sagde, var politikere i forskerklæder, som bare iklædte deres helt almindelige politiske meninger et forskningsmæssigt klædebånd. Og dem er der rigtig mange af. Men dem må man jo så tage fat på hver for sig. En god debat forudsætter også tvivlens nådegave. Og at man løber risikoen for, at man har uret. Eller i hvert fald løber risikoen for, at man bliver klogere. Og det er altså svært. Og det er meget svært for os politikere at tillade, at andre bliver klogere. Jeg har måttet holde fast i mig selv og smide artikeludkast i papirkorgen. Efter at det radikale Venstre nu begyndte at sige, at vi uddanner for mange akademikere og for få på erhvervsuddannelserne. Når jeg tænker på, hvad jeg har skulle høre på, og når jeg tænker på, hvad der står i regeringsgrundlaget, at vi skal op på, at ikke 50, men 60% tager lange uddannelser, så er det godt nok en kovending. Men hvordan lærer jeg mig selv at rose, at der er nogen, der er blevet klogere? Det må jeg virkelig øve mig i, mens jeg ser mig selv dybt i spejlet. Noget af det, der vækker folks store skepsis og mistanke til alt, hvad der har med politik at gøre, det er spindoktorer og kommentatorer. Og tit er det jo tidligere spindoktorer, der bliver kommentatorer. Ikke fordi de ikke kan være dygtige og have indsigt i mange ting, men fordi de gør politik til et spil. Den, der har indrømmet det blankt, det er Henrik Qvortrup, som også har været spindoktor og har en høj stilling i TV2. Han har understreget, at han sætter sig ikke ind i sagernes indhold. Det er kun spillet, der interesserer ham. Men hvis det kun er spillet, der interesserer ham, så bør han kastes på mødingen. Så gider vi slet ikke høre på ham. Jeg kan huske en spindoktor, som for 2 år siden havde travlt med at forklare, at der blev ikke noget skatteforlig. Og det var rent taktisk begrundet. Og jeg sad og tænkte, jamen, hvis nu landet har brug for et kompromis, er det slet ikke et argument, og det kunne måske være til gavn for begge parter, at de lavede noget, som også havde langsigtet gavn for landet. Nej, det spiller ikke ind overhovedet. Det er ren taktik, og vedkommende spindoktor forklarede også, at Venstre ville sige nej til et skatteforlig, fordi det kunne udlægges som en sejr for regeringen. Nu sagde vi altså faktisk ja til skatteforliget, og det blev udlagt som en sejr for Venstre. Det er så en helt anden sag. Så det var sådan altså dum kommentator i flere potens. Og uden noget som helst hensyn til, hvad landet havde brug for. Det er derfor, jeg siger, spindoktorer og kommentatorer, de er også med til at skabe politikerlede.
og sikre, at vi ikke gør, som Arnfred sagde, gør debatten til et spørgsmål om at klare problemerne, frem for at det kun er et spørgsmål om at klare sig. En god debat forudsætter, at politikerne tager hinanden på ordet, og at medierne tager os på ordet, eller i hvert fald tænker, at måske siger vi det, vi siger, fordi vi mener det. Det kan jo tænkes. Det er ikke sikkert, det kun er taktik. Og hvis nogen synes, at vi har den forkerte politik, at vi har de forkerte politikere, altså tidligere, der var politikerne for gamle, og derfor var de forkerte. Nu er der så kommet en bølge, hvor politikerne er for unge. De er halvstuderede, og de har ikke taget deres eksamen, og de bliver folketingsmedlemmer og ministre alt for tidligt. Og det er jo nok, begge dele kan jo godt være rigtigt, men dem, vi skal skælde ud på, det er altså ikke dem, der så er blevet valgt. Det er alle dem, der ikke gad stille op. Det er dem, vi skal tage fat i. Jeg hørte den tidligere borgmester sige i går i Rødding, at det er jo næsten ikke til at få nogen til at stille op til kommunalbestyrelsen. Og partierne har det samme problem, når det gælder Folketinget. Ja, sågar statsminister må samtidig ringe forgæves, når de tilbyder de højeste poster til folk, der har en karriere. Det er et problem for folkestyret. Tidligere var det de fremmeste folk, som stolt stillede sig til rådighed og blev agtet i naboskabet ved, at de blev folkevalgte. Sådan må vi erkende, det ikke er mere. Så hvis vi vil forbedre noget, og hvis dem, vi snakker med, vil forbedre noget, hvis Asger Aamund synes, det hele er så forfærdeligt, som han synes, hvorfor har han så aldrig selv stillet sig til rådighed for noget som helst? Skal vi ikke sige det til alle de kloge åger, som mener, at vi er nogle dumpapper, og enhver kan da se, at man bare skulle gøre sådan og sådan? De glemmer, at det at lede en kommune eller en stat, det er ikke som at lede en virksomhed. Hvis man skal sammenligne med en virksomhed, så er det en virksomhed, hvor konkurrenterne har flertal i bestyrelsen. Og så gad jeg nok vide, hvad alle de kloge ville gøre. Men det er det, vi politikere er gode til, og det skal vi huske at sige til dem. Tak.